Det er mit klare indtryk som afdelingsleder for en arkitektfirma, at bygningskonstruktøruddannelsen har en meget konkret og praktisk tilgang til det at tegne huse. Det betyder, at vi kan bruge konstruktører direkte fra konstruktørskolen og indgå i teamsene til at løse de udfordringer, vi har på tegnestuen. Som bygningskonstruktør kan man bestride mange forskellige jobs i branchen, og det kan være alt, som for mit eget vedkommende, så har jeg været hos en entreprenør, og jeg har været ansat hos en bygherre, og nu er jeg så hos Mangonal. De kompetencer, jeg har tilegnet mig både som bygningskonstruktør og også tidligere som tømrer og tømmermester, gør, at jeg kan løse mange forskellige opgaver inden for byggebranchen. Vi er cirka 60 ansatte, og ud af de 60 ansatte er 25 konstruktører. Vi bruger konstruktører meget på vores byggepladser, hvor deres tværfaglighed og deres kompetencer kommer meget til brug. Vi bruger også konstruktører til projektering, hvor vi bruger dem til at lave beskrivelse, og hvor de indgår i en tæt dialog med vores arkitekter. Vi har i Københavns Brandvæsen ansat bygningskonstruktører i vores område, som hedder brandteknisk byggesagsbehandling, hvor vi primært rådgiver kommunens byggesagsafdeling i Center for Byggeri. De kompetencer, som vi har fået som bygningskonstruktører, synes jeg, vi ruster os rigtig godt til at komme ud på arbejdsmarkedet. Vi har rigtig mange kompetencer inden for rigtig mange områder. Alt fra procesplanlægning til planlægning til ledelse. Ikke og jeg finder, at vores bygningskonstruktører går ind og udfylder en god rolle imellem vores tekniske designer og vores ingeniører. Mange af dem en håndværksmæssig baggrund, og det gør, at de ser tingene noget anderledes, end vores tekniske designer for eksempel gør. Som bygningskonstruktør i en rådgivende ingeniørvirksomhed er der generelt rigtig mange opgaver. Blandt andet implementering af den nye BIM-tankegang, hvor man arbejder ud fra en 3D-model og ligesom putter informationer ind i den, og bruger den som udgangspunkt til hele byggeriet. Der har vi store kompetencer, specielt også nyuddannede bygningskonstruktører. Den værdi, en bygningskonstruktør tilfører Metroselskabet, er typisk det, at vi kan danne et bindeled mellem vores arkitektafdelinger og vores ingeniørafdelinger. Således at det output, de enkelte afdelinger, de genererer, det formidles af bygningskonstruktøren. Også på den måde, at det implementeres i anlægsfasen, hvor der skal udføres tilsyn, og heri der har bygningskonstruktøren den brede faglige viden omkring begge fagdiscipliners indhold. Det er en stor udfordrende opgave, som består i at tolke og forstå, hvad de forskellige faggrupper mener, så vi som bygherre kan få det resultat, vi gerne vil have. Ved ansættelse af bygningskonstruktører i Metroselskabet har vi desuden opnået den fordel, at der i forbindelse med anlægsstop har kunnet træffes de nødvendige beslutninger på stedet, således at unødigt tidsspilde undgås.